Hej med jer derude. Velkommen til denne video om digital mobning og dilemmaer. Vi har sat fokus på digital mobning, da det er noget, man desværre kan komme ud for, når man færdes på nettet. I dag skal vi kigge nærmere på, hvordan det kan føles, når man står midt i en digital mobningssituation. Derfor vil I i videoen møde 2 forskellige scenarier, hvor der er en person, som oplever digital mobning. I hvert scenarie står personen over for 3 valg, som I skal hjælpe personen med. I skal forsøge at sætte jer ind i personens sted og træffe et valg for dem, ud fra hvad I synes, der er det rigtige valg. Scenarie 1. Frederik er en del af en chatgruppe med nogle venner, da han får en træls besked. Hvad burde Frederik gøre i den her situation? Hvad burde Marina gøre i den her situation?
Det er de dilemmaer, vi er op imod, og vi har brug for jeres hjælp til at få Marina og Frederik på rette vej. Digital mobning kan ramme os alle, men vi kan alle sammen være med til at stoppe det. Så brug jeres telefon som et redskab til noget godt, til at støtte hinanden og sige fra